Hej alle sammen, velkommen til en ny video i dag, der skal spille League of Legends. Jeg spiller Shin Jungle, så det skal nok blive fedt. Men lige før jeg starter, så prøver jeg at overveje vores teamfight hold. Galio, han er god teamfight. Oriana er OP teamfight. Miss Van 20 er OP teamfight. Og Momo er OP teamfight. What the fuck, alligevel. Nå, men præcis. Ja, når blå den spawner. Så er blå spawner. Og Momo han vil fandme med tanken for mig. Okay. Hvem er de report? Okay, nice. Okay, nice. Thanks. Fucking nice, man. Jeg skal ikke smite den. GG. Hvem er de report? Nice. Nå, men ja, måske kan I se, at jeg står lidt stille på kanalen. Det synes jeg ser i hver video. Men den her grund, det er ikke, der er sket noget. Det er simpelthen bare, fordi jeg ikke har haft lyst. Jeg har virkelig ikke haft lyst til at filme. Jeg har bare med at have haft lyst til bare at sidde og chill. Ja. Yeah. Hvordan siger man det? For mig selv, uden at skulle snakke. Men den har sgu ændret sig nu. Nu har jeg fandme fået lysten tilbage, bare til optage og spille noget ud. Så jamen, jeg har holdt egentlig bare en lille pause. Og jeg gad faktisk heller ikke at optage flere videoer på min anden account. Men nu har jeg jo heldigvis fået min nye account tilbage, så det er super fucking fedt. Så, ja. Yeah. Prøv at se midt. Okay. Det var rimelig godt. Lad os se, om jeg kan jump ind på en eller anden og få et kill. Jeg holder lige pot om pot. Og så har jeg tænkt mig at jump ind, hvis der sker noget. Gå ham. Fuck, det healer egentlig meget, det der. Sådan der. Good job. Jeg tror faktisk, at jeg er en af de få, der ikke kan lide den nye Galio. Jeg savner den gamle. Jeg synes, den gamle, han var meget bedre. Alle dem var den nye er bedre. Jeg tror faktisk bare, det er, fordi han er ny. At folk, de synes, han er bedre. Han jumper her. Okay, det kunne jeg så ikke ramme ham i. Det vidste jeg godt. Jeg vidste godt, at jeg ikke ramme ham i det, men jeg vidste, at han var oppe derinde. Kom så. Good job. Nice. XD nok. Good job. Jamen, fordi vi har fået stoppet en FK, så det er ikke særlig godt. Så fik vi master igen. MF Pro XD. Oh my god. Vi ser los på det her game. Nå, I kan ikke forestille jer, hvor mange gange jeg har haft min toplane AFK. Jeg tror, jeg har haft min toplane AFK. Sidste game, jeg var på, og det her, nej, 2 game siden, det her game, 2 game siden, et game før, og det her game nu. Hvad fuck skal jeg gøre? Jeg er fuldstændig lost. Hvad fanden laver hun? Hvad fanden har hun gang i? What the fuck are you doing? XD. Nå, men så går jeg til op. Der er free kills med. Ser jeg free kills? Dogs. Hvad er det? Hvad er dogs? Jeg ved ikke, hvad det er. Nå, men så må jeg være toplane, og så er det bare lidt fuldstændig forkert. Nej, det er egentlig fint nok ting at give, fordi jeg kan ward rundt omkring. Hende der Riven, hun virker ikke særlig god. Der er før i hvert fald. Jeg ved ikke, om hun var FK eller sådan noget, eller om der var nogle problems. I guess, der var. Hun er virkelig dum. Og hun skyder alt for meget ind foran tårn. Nå, men jeg er bare... Hun kommer sgu. Fandme dårlig. Fandme ringe, det er helt sindssygt. Just. Okay.
Oh my god. Okay, nu hacker jeg. Jeg fatter hende virkelig ikke. Hun er virkelig dårlig. Hun er virkelig fucking ringe. Galio, han er fandme back igen. Det er så godt. Jeg flamer 74 kroner dårlig. Holy fuck. Og jeg har hack til simpelthen, fordi jeg kan finde noget at ramme. Mit Q og Jano, og jeg ved fandme ikke, hvad jeg 100 gange. Nå, men ham vil jeg lige. Jeg er så meget dokes, eller hvad fanden nogen kalder det. Sådan noget her. Fuck you. Jeg fatter ikke lige helt, hvordan jeg flamer, men sådan må hun da have det, hvis hun har lyst til det. Hun er så fucking dum. Altså, fik virkelig med fight. Okay, ja. De er så fucking dårlige. Oh my god, han er gal, jo, det. Men han går bare direkte i isen, ikke? Bare sådan, han er inde i level 6, så går han bare i dem. Han giver fandme ikke en fuck, ham der er gal, jo. Nå, men jeg prøver at jeg klæder på den vildt her. Jeg er klar. Gå på hende. Gå på hende. Tag hende. Her vil du have hende, og så tager jeg hende. Good job. Nice. Okay, midt er der rimelig meget dejligt til mig. Det er bare fordi jeg er Janik, og hun bruger jo altid mana på Yifi, han hele tiden kommer. Ej, sorry. Og så fordi at, så bruger hun jo altid mana, og så har hun ikke skadet på Fish. Men så når Master så skadet på hende, og så er Fish bare helt sårbar. Why follow noob team, right jungle, zero gangs. Holy okay, rip. Zombie apocalypse. Okay, jeg er fucking feedet. Jeg burde godt kunne tage en fish. Oh my god. Endelig have hex. Jeg fatter egentlig, jeg synes det ikke. Men vores team, det pusher ikke særlig godt. Rip. Holy fuck, jeg skader meget. Så her. XD. Jeg er så fucking strong i det game, og det er sindssygt. Jamen, jeg tænker bare lige, at jeg vil prøve at se, om jeg kan få Dragon. Det vil sådan hjælpe os rimelig meget. Hvorfor smitede den der? Det spørger mig helt seriøst ikke. Gal, jeg ved ikke. Okay. Tyme hit. Thanks. Holy fuck. Hvor nu heldig. Nej, okay. Jeg kan ikke rigtig røre ham. XD, men ja, selvfølgelig fyrer fisken. Undrer det nogen? Nej. Man kan så hårdt læse om der fish. Go top, please. Nice. Okay, fisherne er hernede. Jeg vil bare gerne have de her farm, så vi hurtigt kan komme ind til et typet. Sådan der. Dejligt. Nå, så lad os lige se, om vi kan gøre det andet. Det tror jeg ærligt talt ikke, vi kan. Ej, okay. Ro på. Momo. Be apocalypse. Kom nu, hvad laver hun? Oh my god. Okay, nice. Det var bare slet ikke øst. Det der er galt. Jo, ham har jeg egentlig. Hvad laver? Okay, det der, det skulle da brugt i teamfighten. Fuck det. Se mine monies. Jeg har egentlig mange monies. Nå. Gale. Det var rimelig dejligt at komme tilbage og bare en fucking masse speed.
Det jeg elsker ved Lee Sin, det er bare speed. Speed og der speed. Fordi du kan bare rush rundt med ham. Det er så fucking lækkert. Jeg føler lidt, at jeg carrier os hold. Jeg ved ikke helt, vi har sådan god nok ADC, men ADC kan jo ikke gøre noget mod en fucking fish eller sådan noget, eller master. Eller master kan jo godt, men master er slort. Sådan er det. Jeg sidder sådan halvt inde i min trøje, det er fandme ikke god. Nå, men jeg vil gå herop. Så jeg se, hvor hun er henne. No, det må ikke ramme mig. Så mister jeg noget, men vi skal ikke. Det er okay. Nå. Jeg tror hun er... Okay, good job. Good job, man. Nice. Good job. Okay, jeg skader meget. Au, en fisk. XD. Den gjorde bare slet ikke ondt. Go on. XD nok hende der Riven, hun er kendt. Vi er ved at tage den her mini-baron. Mini-baron har jeg altid kaldt den for. Mini-baron er vi ved at tage. Jeg tænker da, at jeg vil gerne have den. Fordi han har været FK, så han har ikke fortjent, at jeg fucking feed. Nice. Good job. Jeg er kaldt til alle i det her. Jeg skader så fucking meget. Det er helt sindssygt. Fordi jeg også feed af helvedes det. Men det er fint nok. Jeg går fucking ondt. Og så især med den her mini baron kalder vi den bare. Good job. Okay, jeg ved at Venigos, hende kan jeg tage på 0, nej, hvor der ingen. Ej, my god. Hvor er jeg fucking dårlig. Boost. Fordi vi har jo det sygeste teamfight hold, helt seriøst. Jeg er et sygt godt teamfight hold. Nej, okay. Oh my god. Vi er så låst på den her fight. Nej, oh my god. Der var en fight, jeg glemte at optage det. Vi tabte den. Fordi vores bot og de var helt væk. De var bare langt ud af skide. Prøv at se der. De kan godt lide at fight, når alle er døde. Men det er jo sådan der fint, at de får... Ej, hvad fanden var det? What the Nej, okay. Jeg er drenge og Mr. 20, og jeg dør sådan rimelig hårdt. Nå, rip. Saved. Ikke saved. Rip. Miss. What the fuck is this? Ulti. Jeg fatter ikke det der ulti. Nå, men lad os... Okay, nu er vi her. Nej, okay, fish and flashet der. Så er det altid noget. At han selvfølgelig flashet. Ej, okay, de er alt for mange. Træk os tilbage. I guess. Og Jana, hun klarer det godt, og så kommer Gal jo bare. Og rimelig meget bare tager killet. Men det er selvfølgelig også godt. Fordi Gal jo, han er rimelig fedt i forhold til, at han har været cool, men også fordi jeg har sådan en konge jungler. Ej, okay. Ro på. Jeg har ingen assist. Eller jo, jeg har 3 assist. Nej, okay. Ribbers. Mumu og Mystic, de kommer der. Okay, det er fint nu. Det er så en god fight, det der. Det er sådan, vi må have det. What the fuck, det er så sygt, det der. Nej, hvad laver han? Fuck, han er aggressiv. Nej, okay, pass it off. Ej, sorry. Fuck, man, det var ringe mig. Præcis, nu har jeg ramt ham med mit Q, så har han 0 og X, Philip ikke chance. Altså, så okay, det er fint, at jeg er nogen for kældet. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er dose.
Jeg ved ikke, hvad det er. Om det er sådan noget... It's okay, I not... Ja, okay, lige meget. NB. Ja, okay, lad os lige tage Dragon. Good job. Times of trouble. Okay, Galio, han spiller meget aggressivt. Oh my gosh. Sorry, Galio. Inflation. Den kunne jeg ikke rigtig have callet. Og Ribamumu. Så selvfølgelig er de så fucking dumme, ikke? Jeg tænker, fuck man, XD. XD. Den der teamfight, de gør, den var så fucking vild. Jeg tror, det her, det er fuldstændig GG for os. Sygt godt game. Hun er altså helt væk, hende Riven. Jeg hacker, fordi jeg kan få noget at ramme med min Q. Jeg er jo også pro. I min drømme. Hvor det er så godt lavet, det der. Og det her hold, ikke også? Det er jo fantastisk. Nej, okay. Nej! Rip. Okay, Vayne, men hun blev bare hun blev næsten lige one-shot der, og Jana, ikke, og hun var sådan fucking low. Hun havde sådan 100 liv, og så kommer hun bare... Eller, jeg ved selvfølgelig ikke lige, om hun havde 100 liv, men hun var low, siger man. Og Fish, han skader ikke en skid. Og så der. Han skader ingenting. Han bliver bare rundshottet på stedet. Nå, men det er sgu et fedt game. Det er fint, det helvede det. Det kan godt være, at de har et stærkere hold også, men de vil aldrig kunne vinde over os i teamfights. Det er så umuligt for dem at kunne vinde over os i teamfights. Reported Vayne. For hvad? Det er sådan et godt game. Det er GGVP. Jeg vil bare sige mange tak for at se med. Håber I kunne lide videoen. Det var vel sygt sjovt op til herfra. Så håber jeg fortsat, I har en delicious dag. Hej, folkens.